Så gør vi lige klar. Her er Thomas, som vil fremføre et produkt lavet af Mie, som står her, og Sebastian, og Valdemar også. Nej. Og ja, vi gør klar til fremlæggelse ved Thomas. Det er i faget leg med lyd, hvor vi har optaget nogle lyde. Det er sportslyde, lyd af catcher, fjerbolde, golfbold og andre ting op for redskabsrummet. Og jeg tror, vi siger, værsgo.